Den måde, vi sikrer succesfulde rekrutteringer, er ved, at vi starter forløbet med en grundig indledende interview af lederen og eventuelt en kollega. Det kan være HR, det kan også godt være direktøren i virksomheden, fordi vi vil virkelig gerne forstå kulturen, organisationen, værdierne, rollerne, hvad den skal besidde. Vi anbefaler altid, at lederen selv tager personlighedsanalysen og logiktesten. Og hvorfor så det? Jo, fordi når lederen kender analysen, ved hvad der ligger i den, så er det også væsentligt lettere for os at have et fælles sprog. Så når vi går ind og tester kandidaten bagefter, så ved de præcis, hvad der ligger i de forskellige egenskaber, vi arbejder med. Det gør også, at vi får viden om lederen og ledelsesstilen, og vi får viden om organisationen, og hvad vi skal være opmærksom på, så vi kan gå ud og friste de kandidater, som virkelig matcher lederen og ikke mindst organisationen. Det næste vi gør, det er, at vi beder lederen og en kollega om at blive skarpe på, hvad de mener er relevante kompetencer til den her stilling. Det vi gør, det er, at de helt konkret får udleveret 32 kort, hvor de skal vælge 5-6 kompetencer hver. Hvad de mener er vigtigt, og sidst men ikke mindst, så skal de faktisk blive enige begge to om, hvad der er relevant for, at man kan lykkes i den her stilling. Af kompetencer, så er der det personlige fundament, det vil sige, at de er proaktive, at de er nysgerrige, at de er selvstændige. Vi kigger også på deres arbejdsmetoder, er de innovative, er de strategiske. Vi kigger på, hvordan samarbejder de med andre, er de handlekraftige, er de imødekommende, er de empatiske. Alt sammen kompetencer, som skal være med til at definere, om de lykkes i stillingen. Synes du, at vores rekrutteringsproces lyder interessant, så skal du være hjertelig velkommen til at kontakte os. Vi hjælper dig kvitterfrit med at få defineret, hvad det er for nogle ideelle kompetencer, der giver mening til dit næste job.